Hej alle sammen, mit navn er Chris, og jeg ved ikke lige, hvorfor fanden jeg lige gjorde det der, men velkommen tilbage til min channel. Tilbage til WoW Video. Med min Hej. gode ven Dennis, så har han fået headset på i dag. Yes, endnu bedre. Yes, det er lækkert. Vi har haft nogle få problemer. Og nu er vi klar igen. Optagelser og alt muligt, men prøv den her gang. Jeg er en del fra min computer, så ja, vi har masser af plads nu til at kunne gøre det. Yay. Så lige nu er vi over et flyvested, et eller andet mærkeligt sted, vi bare fandt. Vi er ikke kommet så langt, så I skal ikke være bange for, at I ikke kommer til at se noget overhovedet af spændende ting. Det har faktisk været kedeligt, fordi det er bare sådan frem og tilbage, frem og tilbage, så det er ikke... Ja. Det var bare kedeligt. Mm-hmm. Men jeg lærte at kaste min skjold af sted. Åh, min lille killinger med mig. Den er så cute. Som Captain America. Ja, yeah, du har katten med dig. Jeg har, den er cute. Ja, yeah, ja. Yeah. Den er den mest bedårligste væsen, der findes. Next efter mig. Wait, what? Det okay. Det godt, alle folk får den samme reaktion. Så, ja. Yeah. Så var den færdige optagelse, så gik galt. Jeg har det fint. Jeg har været lidt smadret. Ja? Men ja. Yeah. Oh. Det er bare en kru. I know. Han tager... Det var... Jeg har ikke den der lydoptagelse, det kan ikke den der... Yeah, ting. Så også... Ah, ja. Jeg er ikke sikker. Woo, lidt ned. Nice. Nej. Okay, jeg tror, jeg vælger virkelig meget combat. Bare fordi, at det er det bedste, eller hvad? Nej, er det det bedste? Så var det Assassination er det bedste. Exakt. Nej, nu tog jeg combat, fordi jeg er meget buff fyr lige nu. I'm buff. Mm. Yes. Så buff. Jeg kan godt ind i Karrison og så fat på... Det her er en dungeon, vi snakker, eller en raid, vi snakker om, der hedder Karrison. Med Medivh og alt muligt. Hvis I ikke Medivh er, prøv at søge på ham, han er en rigtig fed trådmand. I vores, Guardian. Faktisk. Ja, en keeper. Guardian, ja. Ja, mega også awesome. Og se på hans historie, den er mega fed. Ja, ja. Ja. Ellers spiller Warcraft 3, som også anbefales. Vi anbefaler det, børn. Skal jeg... What? Jeg skal finde... Dirt? Fresh dirt? Har du set noget dirt? Noget dirt? Noget dirt? Det er lille jord? Nej, jeg har aldrig set sådan noget. Det hedder dirt. Hvor? Nej, ja. Nå, okay, der er en kostal. Vi skal have noget dirt. Vi skal finde noget dirt. Wait, hvad hedder hun nu? Lige... Mama... Okay. Plester? Okay. Wow! Oh! Det så ret OP ud af det der! Skin! Du var awesome. Igen. Nu er du America. Ja, Mrs. Danmark. Nej, Captain Danmark. Mrs. Danmark, nej, Captain Danmark, fordi kaptajn, det kan også være som kvinde. Er du måske ikke... Sådan er det hedder... Diskriminerer du kvinderne måske? Maybe. Ej. Det er det værste, du kan gøre. Det er bogstavet til det værste, man kan gøre, det er diskriminerer. Penis gør dig hate. Og det kom... Oh. Nej, de kommer med faktor og hører 20. Så siger det. Det er simpelthen diskriminerer os! Og så kaster jeg flødeboller efter mig. Det er super hat! Yeah! Jeg får faktisk lidt flødeboller. Jeg stiller en par flødeboller, så! Yeah! Wait! Jeg skal prøve at stille nogle! Yeah! Børn! Ikke stille! Wait, what? Det er min søster, som aldrig siger det. Det er dårligt. Wow. Jeg skal den her i Westfall.
2 sekunder. Sådan lige til. Og det. Det er virkelig awesome. Oh my god. Oh my god. Det er helt. Er det musikken, det er helt. En flow? Ja. Yeah. Bare chill. Vi mangler nogle dumme ulve. Oh, jeg kan se en, jeg kan loot. Og det er en, du har taget. Men der er en derhen. En Captain Denmark. She's mighty shield. Den er... Ja! Yeah. Køb den på iTunes. Du vil have den. Jeg ved ikke, hvordan man gør det. Jeg har ikke noget Apple-produkter, så Android for the win. Jamen, jeg skal lige... Der er nogle dumme ulve, der står i vejen. Og jeg skal dem også. Det ved jeg ikke. Er det døde? Jo, hvis der er en kæmpe stor bunke... Ej, sådan ikke alle de søde hunde. Igen, så lyder... Jeg lyder bare sådan mega pacifist. Du står bare stille derhenne. Jeg skulle have været druide. Jamen, vi skal være... Jeg kommer! Vi skal dreje dem der. Jamen, du skal lade være med Arne West, for du skal tilbage til stedet igen. Oh my god. Undskyld! Det er dumt, det du lige gjorde. Okay, den der ulv gider ikke give mig den slut. Og brug tid, hvis du har tid, så på like, subscribe og skriv noget i kommentaren nedunder, fordi det er rigtig fedt. Det hjælper mig en del, og det vil hjælpe dig til at se endnu flere videoer af World of Warcraft. Der vil være Thief, der vil være Black Mesa, dog er det på engelsk tale. Hey, jeg er ikke så god ting, så lad os gå og grine. He's like a cow. Wait. Oh fuck! Nej! Jeg er en ko. Oh my god, der er mange... Skal du sige, jeg er fed? Det er jeg. Jeg tror, du har tabt dig. Du havde jo tabt dig. Der er jeg også. Ja, der er jeg også. Men jeg har også taget på igen. Drikker du cola? Jeg taber og tager på. Nå. Det er en... Oh my god, musikken er helt dyster herinde. Jeg har ikke hørt den. Oh my god. Hvorfor skal der være andre herinde? Der var næsten ingen... Yeah. Hvorfor? Oh, der er en der. Oh, tak, Kat. Skal du... Yeah, nu lyder det som Mickey Mouse. Og vent, ja. Kassetid. Yeah. Who is it? En dyster person kommer ind. Oh my god, det er en ogre. Oh my god, han er så fuld af detaljer. Kan du ikke se det? Det er så... Let me take your eyes. Det er min farve lilla. Vil du så lave en lilla, hvad hedder det, paladin? Nej, så skal du have de originale, hvad hedder det, rustninger op til paladin. Der var ingen, der var lidt af. Nej, det er der ikke, Det er der til Warrior, og hvad hedder det? Ja. Oh my god, bliv nu færdig. Hvorfor er der så mange herinde? Hvorfor er der mange inde i spil? Ja, det er... Nå ja, fordi der er weekend. Yeah! Det er bare det bedste. Weekend, det... Det lyder bare som om, jeg kan lide weekend overhovedet. Det kan jeg. Jeg elsker det. Jeg elsker weekend. Nu kan jeg løbe. Kom så, min lille killing. Måske skal jeg kalde den. Undskyld. Hey, alle sammen. I skal prøve at finde på et navn til min killing. Så vil jeg skrive det til næste gang. Du vil kalde den Keller. Det er den er sort, og den er mega cute. Dude. Keller. Det er lille panda. Jeg kunne ikke røre en lille finger. Eller, du for træet. Jeg må lige være sige en lille finger for træet.
Jo, det kan ja. Jeg godt. Jeg var lige ved at sige, jeg var lige ved at sige det samme. Take the pan. Okay, okay, okay. Men han kan ikke dræbe dem så hurtigt som de kan. Sådan, jeg fik en. Nej. Fik du også en? Ja, yeah, vi er på 6. What? Oh! Kom her til mig, kom her til mig! Jeg dræber lige en. Fik du det også? Yes! Der er en ja. Til. Jeg skal lige fjerne savl fra min... Ja, når jeg har det varmt, så savler jeg ligesom en hund. Hey, ja. Jeg er en kat. Hvorfor ikke? Hvis han er en hund, så er jeg en kat. Skjold. Det gør bare... Det ser bare ud, som om det gør bare pisse nas. At du rammer den... Nej, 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 det er ikke nas. Bare ah. Med dræben. Okay, ikke mere ondt latter. Lad os gå tilbage. Quest. Haha. Haha. Maybe. Du er franskmand. Potato? Potato, potato? Potato. Potato, potato. Oh shit, der er langt ned. Åh, oh, ja, vi burde seriøst skyde os selv. Hvis det... Hvad for et dyr skal du så have? Skal du ikke også have et dyr med dig? Nah. Ja, fordi det passer godt med en paladin. Sådan en mand. Ja. Hey, vi kan tage i Rossum Gulch. Du har en anden video. Nej, de spiller bold. Hvorfor sparker de hinanden? Nej, nej. Åh, okay. Nej, de sparker hinanden. Det ligner en sindssyg fest. Det er sådan, at kæmpekatte og menneskekatte, de indgriber hinanden. Så de skal du ikke have det? Så sparker de hinanden. Ja. Yeah. Du kan aldrig gå glip af det igen. Nej, altså det er bare helt. Nej. Åh, du er allerede i gang. No. Oh nej, hvorfor er der så mange? Nej. Oh, hvor du ond. Du er bare instant død. Oh my god, du er sur. For the Alliance. Det ved jeg ikke, hvad det er. Let's go back up, her! Er det et legetøj? Hey, jeg kan stadig ikke finde det der jord, vi skulle finde. Hva? Ja! Yeah. Kan du... Dirt? Nej, jeg kan ikke! Dirt? Har du set det dirt her? Det er på samme størrelse. Det ser dirt. Sådan her ud! Det ligner det. Det ligner det, vi... Det ligner det, vi går på! Er du sikker? Ja! Yeah. Så når vi kommer hen til bygningen derhen, ja. Så tror jeg, vi afslutter her for i dag. Og så er det ikke, vi ser, at vi bare bygget os. Og der er en ulv! Nå, man er altid en ulv, inden man skal afslutte. Jeg skal ud. Jeg mener, jeg skal bare gå hen over den. Det er bare solen. Hvor kæft, du bleg. Hold nu kæft, du bleg. Nå. Jeg er bare et spørgsmål, okay? Det er sommer. Jeg vil gerne have noget sol. Men der er skyde. Det vil jeg ikke sådan. Hvad kan du gøre for mig? Hvad kan dame der gøre? Vi går ovenpå. Men, er der nogle stol, vi kan sidde på? Og så går vi ind i værelset. Ja, jeg går igen. Hej alle børn og voksne. Det er et godt sted at afslutte det her. Hjemløse! Det er det værste! Dræb dem! Jeg synes, ja. I skal ikke ud og dræbe hjemløse, det er synd for dem. Men! Som vi plejer at sige, tak for i dag. Eller tak for den her gang. Værsgo, og så subscriber og alt muligt. Ja, min alarm går i gang. Men ja, tjek det ud, like, subscribe og dislike it, hvis du ikke kunne lide det. Men, vi håber på, at du kunne lide det, og så kan jeg se det før. Subscribe!
Vær så rar at subscribe, det vil hjælpe så meget. Plus I vil også, ja tak tak. Du har også været en rigtig god. Åh ja, det var så lidt, min unge herre. Så næste gang går vi måske til Kvindstor og gå på Dungeons. Så jeg vil se jer i den næste video. Bye bye!